bane 2 er det Gustav Høj. På bane 3 er August Tom Bensen, og på bane 4 er det Christian Jeppesen, og på bane 5 er det Oscar Arne. Svømme og vælge svømmeart, som de vil. Det er rigtig godt. Jeg tror, det er bane 2 og bane 5. Det er Oscar og Gustav. Der ligger næsten side om side. De vinder næsten samtidig. Det er Oscar, der vinder. Kom så, Oscar! Oscar kommer lidt bedre gennem vindingen. Christian og August. Lars og også flot. Ligger næsten side om side. Det bliver spændende opløb. Oscar er lidt foran. På bane 5. Og Gustav vinder lidt ind. Det er ikke op. Det er et godt spil.